Hvad er finanskrisen? Det hele startede tilbage i 2001 den 11. september, hvor World Trade Center blev angrebet. Terrorister er kendt for at angribe finansielle centre i stedet for menneskemængder. Grunden til det er, at det er mere effektivt at ramme et lands økonomi. Wall Street blev midlertidigt lukket efter angrebet for at undgå, at markedet kollapsede. I håb om at booste markedet satte USA's nationalbank, The Federal Reserve, renten ned til 1%. Det betød, at banker kunne låne penge til en billigere pris, derefter låne pengene videre med en højere rente, hvilket gav profit. Problemet kom, da tidligere bankmænd blev rådgivere i regeringen og begyndte at deregulere markedet. Deregulering betyder, at man fjerner regler. Det gav bankmænd muligheden for at tjene flere penge end før. Måden de gjorde det på, var ved at lave store risikable lån til folk, som de ikke var sikre på kunne betale lånet tilbage. Efter samlede bankerne lånene i en masse kasser, som blev kaldt for CDO'er. CDO'er står for Collateralized Debt Obligation. Et CDO er ligesom en samling af boliglån. Den eneste forskel er, at du ikke kan se information om lånene, f.eks. om lånene er sikre. Bankerne gav CDO'erne A++, hvilket betyder, at det er en meget sikker investering. De solgte CDO'erne til investorer på f.eks. Wall Street, som blev lovet en høj indtjening for deres gode investering. Dette ville have været en god forretning for alle, hvis CDO'erne ikke var dårlige. Problemet kom, da de mennesker, der havde lånt pengene af bankerne, ikke kunne betale lånet tilbage. Det betød, at alle CDO'erne, banken havde solgt til investorerne, blev værdiløse. Bankerne fik enorme tab og endte med at gå konkurs. De banker, der havde lånt penge af de banker, der gik konkurs, blev også trukket med ned. Dette skabte en dominoeffekt af konkurser, og det er det, vi kender som finanskrisen.